Not in this game, because here, one is definitely better than two. Hej og velkommen til Røvenrapporten. I den her video, der skal vi... Er det en ny video? Vi skal spille Mario Party. Vi spiller nogle forskellige minispil i Mario Party. Og så ser vi, hvem der er bedst af os tre. Ja! Okay, så skal vi vælge, hvem vi vil være. Jeg ved ikke, hvordan jeg gør. Nå, sådan der. Nej, den er sej. Hov! Albert, Nå, det er bare mig, I venter på. Ja. Nå, så er jeg bare også. Så skal vi gøre sådan her. Vi skal gøre det op i hjørnet. High five! Ja, så ringer klokken også. Så skal vi padle. Så er det sådan her, du vil. Læser du højt, du er rigtig god til engelsk. Hello, rafters. Welcome to River Survival. Hello, rafters. Albert, padel. Padel, Albert. Okay, så skal vi ud med den anden sten. Ja, så er det jer to. Så ram ballongen. Woo! Ja. Godt gået. Ballongerne, de er vist minispil. Nej, hvor er vi gode. Woo! Okay, den bytter bare om på to hjerter. Okay. Jeg tager den her. Den var jeg ikke lige klar på. Heller ikke mig. Ej, Martin. Det er dårligt. Jeg tror, vi arbejder sammen. Ja, det tror jeg. Okay, så kan vi godt koordinere, hvem der tager hvad. Okay, jeg har den nede i venstre hjørne. Jeg tager den herovre. Er vi gode? Nej, det er godt. Var vi gode? Good job. Det var vi bare gode til, var. Mega gode. Hvad laver han der? Det er fordi Martin ikke tager imod. Hvad gør jeg? Du skal tage imod. Hvordan gør jeg? Nå, sådan der. Så! Tag den imod den! Gør noget! Det går bare sygt hurtigt nu. Kom nu! Ej, Magnus! Hør det ikke mig? Jeg var det bare da. Du kiggede... AAAAAH! Jeg var mig! Hvorfor tog han imod den? Ej, hvor er det dårligt! Så! Padel fra pakker! Så kan vi vælge. Så skal vi vælge, om vi vil... Er det en vandfald eller fisk? Det er fisk. Ja, nu skal vi udenom dem der. Pas nu. Men det gik ikke godt. Hvorfor er det her en god idé med fiskene? Det var faktisk en bærlød. Ja. Go. Nej. Nå, det kan det vi godt. Lige meget, det kan ikke røre os. Den kan ikke nå os. Det synes jeg, vi var gode til. Wow. Hold så kæft. Lige mit ansigt. Nede bagfra. Ej. Au, fuck. Ej. Nå, vi skal over den her. Den er der mest fart på. Den her var. Er der det? Den ser virkelig ud. Okay. Så skal vi ramme ballongen. Wow! Det var vi gode til. Wow, hvor vi gode. Åh, oh, nej. Jo, hvad skal vi have? Nå, man kan give dem til hinanden. Ja. Det er smart. Så går jeg op og står på den her. Ja. Åh, oh, nej! Du har fanget mig nu. Hallo! Er vi klar til, at jeg skal derind igen? Ja. Så vil jeg gerne ud igen. Hvad er det hemmelige kodeord? Jeg vil gerne ud. Hat! Woohoo! Finish! Wow. No, I'm Danish. Blæksprutter! Blæksprutter! Så er padlet for søren. Vi er blevet gode til det her. Ja. Siger du, der sidder korslagt i armen. Den anden vej. Martin! Nej, det gik næsten godt. Jeg er næsten ude med en. Vi bliver trukket tilbage nu. Fest. Vi skal på lukken. Nej! Yes! Yeah. Use the strap. Skal man have det på en bestemt arm? På din arm. Jeg har ikke ramt nogen. Nej. Det er godt. Vi har fået S-rang. Vi slår rekorden. Wow! Vi slår den der 80. Jo! Vi fanger den. Hey! Uha. Har vi ikke lige spillet den? Nej, hvor dårligt. Jo, nu spiller vi den igen. Det er jo ikke sjovt. Nej, hold op med Brock, der ikke også. Det er irriterende, at vi har ham der med. Ja, han er virkelig dårlig. Skal vi smide ham ud? Ja. Smide ham ud af båden. Ballon. Ja. Ballon. Skal du ikke padle? Skal jeg ikke padle? Jo. Hvad skal jeg da? Du smider os ind i kanten. Nej. Jeg glemmer, hvad man gør. Find den kort, der bliver vist. Jeg tager hjertet, der er tættest på træeren. Det er så ikke række tre, mener. Jo, det er lige der. Nå, det er den, du... Ja, der tager den nederst i første række. Nej! Hvad sker der? Nej, nu er det din kæmpe spadehat. Jeg husker den helt i bunden. Tag den første. Nej, den skal jeg jo, for fanden. Jeg tager den lige foran mig. Det er så fint. Nu er den foran dig, men jeg tager nej, den. Nej, jeg tager den. Jamen, så ved jeg. Jeg tager den der. Jeg tager den ud. Jeg husker den nederste i række 3 fra venstre. Okay, jeg har den. Nu har jeg den her nede i højre hjørne. Nej! Jo. Nej, Martin. Jo. Det var jo den, der rykkede sig. Prøv at være foran den. Jeg sagde den nederste i række 3 fra venstre. Tag en. Den der. Ja, det er godt.
Ja. Nå, det er heldigt. Jeg synes, det er fedt, at vi ikke kan finde ud af at lave aftaler om korte. Ja, det er fordi Martin, han siger... Jeg sagde ned og sidde i række 3 fra venstre. Det var da smart. Nej, nu er fisk ude i siden. Ah! Oh, what? Oh. Det tager jo sekunder, mand. Tror du, vi når det? Nej. Stop med at padle. Det er, så vi skal jo padle samtidig, mand. Hvis du padler, så bliver vi ved med at styre i væggen. Vi skal have... Oh, der er mange, nej, der er mange bonussekunder. Nej, der er mere sekunder derovre. For så, stop med padle. Stop med padle. Stop med padle. Vi skal padle for at komme frem af. Nej. Kom, yeah! Guacu, guacu. 5.000 meter, jeg føler, jeg... Kilometer. Det er kanomærk 7. Nej, nej, det er jo oplevelser, Magnus. Det er oplevelser. Hvis bare du har sejlet i kano 7 gange... Har du sejlet med blæksprutter, så får du, kanomærk 10. Ja. Hvad, og hvad kunne den knap? Captured. Nå, det er det, den kan. Så billeder. Var det det? Ja. Tak fordi I så med i den her video, hvor vi spillede lidt Mario Party. Det var skide hyggeligt. Tryk på klokken, så får I notifikationer, hver gang vi lægger en ny video op. Og det var vist det. Hej hej. Vi ses.